Nu, det er jo sådan, det er en landsdækkende demo, og i Aarhus og i Odense, der er de også gået på gaden. Og vi har en landskoordinerende gruppe, og i den gruppe, der har vi foreslået, at vi laver en udtalelse, en fælles udtalelse på tværs af landet for de her demonstrationer. Og den vil jeg lige læse op for jer. Og håber naturligvis, at vi fra demoen her i København godt kan sige god for den. Vi kræver handling og penge til at redde den offentlige sundheds- og velfærdssektor nu. Fælles sag på tværs af fag. Situationen er dybt alvorlig i den offentlige sundheds- og velfærdssektor. Den bløder. Fagligt dygtigt og ansvarsfuldt personale har i årevis forsøgt at fylde hullerne ud og få det til at fungere. Nu går det ikke længere. Skiftende regeringers nedskæringer og reformamok har udhulet forholdene for ansatte og brugere, hvad enten de hedder patienter, plejehjemsbeboere, fødende eller børn. Den udvikling må stoppes nu. Sygeplejerskerne så langt fra alene i deres flere måneder lange strejkeaktioner. For solidariteten er stor. En bevægelse blandt andre faggrupper af offentlige ansatte, sosuer, jordmødre, pædagoger, lærere, socialrådgivere med flere vokser frem i en fælles sag på tværs af fag. Det er det voksne fællesskabs styrke, der kan skabe den nødvendige forandring. Det er os på gulvet, hvad enten vi er ansatte eller brugere, der må handle sammen. For arbejdsgiverne, politikerne og desværre også vores fagtop gør det ikke for os. De har kendt den her situation længe. Udbrændte ansatte, mangel på uddannet personale, stresser folk, der flygter fra fagene, men de nægter at sikre ordentlige løn og arbejdsforhold for de ansatte. Derfor opfordrer vi nu alle, der ønsker et ordentligt offentligt sundhedsvæsen og velfærdssektor, alle, der ønsker et reelt løft på arbejde og lønforhold, alle, der ønsker ligeløn, til at slutte op om kravene. Pengene på bordet nu til at sikre nok ansatte til at klare opgaverne, sikre højere ligeløn og sikre ordentlige arbejdsforhold. Kan vi sige... Det var dejligt. Og nu vil jeg gerne byde Katrine. Velkommen. Katrine er sygeplejerske og tv-star. Man kan se hende i fjernsynet i aften. Måske, men så hende i hvert fald i torsdags. Velkommen, Katrine. Ja. Jamen hej, og tak fordi jeg måtte komme. Jeg hedder Katrine, jeg er sygeplejerske, jeg er tillidsmand, jeg er aktivist, og jeg er fagpolitisk aktiv. Tak for invitationen, og tak for at give mig mulighed for at bringe et budskab her i dag. Sidste år i september, der mødtes vi 7 sygeplejersker online under corona, og sammen med 6 andre var jeg med til at danne foreningen på basis af Facebook-gruppen, som er gruppen af sygeplejersker mere værd. Der kunne vi på aktivistisk vis støtte det fagpolitiske arbejde. Foreningen af Danske Sygeplejersker så dagens lys. Skal jeg holde den selv? Foreningen af Danske Sygeplejersker så dagens lys den 5. november 2020. Så kan man sige, at det er min forening. Nej, det er vores forening. Det er vores allesammens forening. Jeg er nødt til lige at bladre. Jeg kunne godt tænke mig dronningen. For jeg vil gerne ruske lidt op i solidariteten, som er grundlaget for, at vi står her i dag. På kryds og på tværs af fag, for at bevare vores velfærdssystem og oprette muligheden for, at vi kan have en forsikring i, at velfærdsstaten griber os, når vi falder. Vi græsrødder har sat os for,
ikke at lade regeringens mangel på handling dræbe den ild, som vi brænder for. Vi skal faktisk blive ved med at brøle vores budskaber ud, men vi skal basere os på fakta og ikke på følelser. Og vi skal ruske lidt i fagforeningen for at få vores og deres politiske budskaber meget længere ud. For fagforeningen har i mine øjne alvorligt brug for en stærkere stemme, en højere stemme og en langt kraftigere stemme. Ja! Vi skal også gøre noget andet og noget nyt og noget revolutionerende. Vi skal stå sammen. Vi skal genindføre den fagpolitiske snak på arbejdspladsen. Vi skal bakke op om de tillidsvalgte, og vi skal ikke være bange for at ytre os om forhold, som vi kan se er både farlige og destruktive eller direkte omsorgssvigtende. Vi skal ikke være dem, som drammer omsorg for velfærden. Det skal de folkevalgte. Det skal Mette og Peter og Magnus og Anders og alle de andre, som vi sådan set har lagt vores tillid til at kunne løfte opgaven. Men vi skal gøre opmærksom på, at den er i fare. Og det er blandt andet det, jeg laver i Foreningen af Danske Sygeplejersker. Vi har været med til at starte tjenestemandstirsdag over hele landet. Vi er medstifter af borgerforslaget om afskaffelse af tjenestemandsreformen. Vi taler med politikere. Vi går på demoer som i dag. Vi prøver at være synlige med vores budskaber i pressen. Vi opfordrer til aktivisme på tværs af fag. Og vi sidder med i ligelønsgruppen. Vi samarbejder med alle de partier, der overhovedet gider tale med os, eller bare se i vores retning. Vi prøver at påvirke den offentlige debat. Vi har samarbejdet med aktivistgrupper af jordmødre, socialrådgivere, pædagoger, social- og sundhedsassistenter, hjælpere og lærere. Vi har fagpolitisk støtte i de traditionelle mandefagsfagforeninger, som troligt stiller op og til vores tjenestemandstirsdag, og vi har faste politiske kontakter, som støtter os. Vi kommer for at blive, for at afkræve, at politikerne tager ansvar for den mangel på velfærd, de dårlige arbejdsforhold og den ikke tidssvarende løn. Nok er nok. For vi siger nej til at svigte patienter, borgere, børn, udsatte og psykisk syge. Vi siger nej til at være nedslidt i en alder af 55. Vi vil også have Erna-løn. Og nej, jeg vil sgu ikke skamme mig over at bede om en retfærdig løn og en nutidig løn. Til samfundet, og rigtig mange af dem har et ansvarsfuldt job. Men lige nu, der kæmper jeg for mit, og jeg kæmper for jeres. Jeg kæmper for, at kvaliteten af det sundhedsvæsen, som jeg og du og dine opfatter som en fødselsret, skal bestå. Jeg kæmper for at fastholde kollegaer, for at uddanne mine kommende kollegaer til at varetage og beholde den kvalitet, som I og jeg gerne vil mødes med. Hvorfor tror politikerne, at det er gratis at få høj kvalitet? I år viser sygeplejersker, social- og sundhedsassistenter, hjælpere, pædagoger, socialrådgivere, jordmødre og lærere forsøgt at holde den gode standard på trods af sparekrav og effektivisering. Men vi har sådan set effektiviseret lidt ihjel. Af politikerne, af arbejdsgiverne, men i høj grad også af pressen. Men jeg vil gerne advare dem alle sammen. Nu længere man ikke føler sig set og hørt, nu mere desillusioneret føler man sig. Og det er faktisk bevist, at man kan dø af ensomhed. Det kan vi i omsorgsfagene sådan set også. Så jeg opfordrer dem alle sammen. Politikere, arbejdsgivere og presse. Alle, der er i fagbevægelsen. Vi græsrødder tager gerne ind for holdet nu. Vi står gerne forrest i kampen for vores sundhedsvæsen, for ligestilling og for patientrettigheder og borgervelfærd. Græsrodsbevægelserne er kommet for at blive. For vi vil ikke finde os i, at være nummer 24, hør det lige, nummer 24, når vi taler sundhedsvæsen, og det dårligste i Norden sammenlignet med vores nabolande. Vi er nummer 29 i verden, når vi taler ligestilling, og det påvirker i høj grad mulighederne for at opnå ligeløn. Så, kære Mette Frederiksen, du, vores kvindelige statsminister, du forstår det åbenbart, ikke? Og du vil sådan set heller ikke forstå det. Men måske vi kan tale det sprog, som du kender.
For vi vil gerne tale om fakta og sund fornuft. Det er åbenbart ikke sprog, du taler. Men du taler i hvert fald andet. For du vil ikke blive husket som børnenes statsminister. For dit eftermæl vil være præget af én ting og én ting og kun. Du var den kvindelige, og jeg siger det højt, kvindelige statsminister, der slog velfærden ihjel i respekt for den danske model. Og kære Mette, du vil heller ikke blive genvalgt, for du har sådan set svigtet dit bagland, dine græsrødder, dine arbejdere og dine kvindelige omsorgsgivere. Så skam jer, politikere og presse og arbejdsgivere, for I har svigtet vores ældre, syge, udsatte og sindslidende. Og så er der jo lige børnene med det. Dem har du også svigtet. Hvis ikke vores budskab bliver hørt i tide, så er det jer, der kommer til at skamme sig for at lade stå til at svigte velfærden. For ikke at tage vores advarsel alvorligt og for at lade os dø i ensomhed. Tak for nu. Tak, Katrine. Ja. Det var programmet i dag. Og jeg har brug for lige at sige, at tusind tak til alle jer, der er dukket op. Og at jeg har også brug for at sige, at det her er begyndelsen. Ja! Det her er ikke enden på OK 21, men begyndelsen på, at en fælles samling og en fælles brønd på tværs af græsrødderne i fagbevægelsen og befolkningen. Så gå ud og spred det gode budskab. Vi står, det ved jeg ikke, 30-40 mennesker her i dag. Og det er bare begyndelsen. Ikke? Ja. Jo. Tak for i dag. Video. Om at få lov til at bevare nogle ordentlige omsorgs- og plejetilbud for hele befolkningen. Det indebærer selvfølgelig også, at vi har